Mit navn er Peter Steen Hansen. Jeg er kardiolog, det vil sige jeg er hjertelæge, hjertespecialist. Har arbejdet som hjertespecialist i godt og vel 30 år. Og de sidste 25 år har jeg primært interesseret mig for undersøgelse og behandling af det, vi kalder for hjerterytmeforstyrrelser. I kender de fleste af den mest hyppige af hjerterytmeforstyrrelserne, den der hedder atrieflimmeren eller forkammerflimmeren. Og det er også den, som jeg selv har arbejdet allermest med. Rytmedoktor udtænkte jeg som en god idé for 5-6 år siden, fordi jeg oplevede for mange af mine patienter, at der var et stort behov for at kunne finde ordentlig information om hjerterytmeforstyrrelser på et forståeligt sprog. Det vil sige, at man kunne godt finde informationer på nettet, men sjældent er særlig god eller lødig kvalitet, og hvis man endelig fandt noget, som var af god kvalitet, så var det på et sprog, altså et lægesprog, eller på udenlandsk, som ikke gav den rette forståelse for, hvad det egentlig var, man gerne ville vide. Så jeg tænkte, at rytmedoktor kunne være en måde, hvor jeg kunne bruge min ekspertise til at formidle oplysninger omkring hjerterytmeforstyrrelser og behandling af hjerterytmeforstyrrelser, på en måde, så man både blev grundigt klædt på som patient, hvis man skulle være så uheldig at gå hen og få sådan et problem, men også kunne forstå, hvad det er for undersøgelser, der bliver gjort, og hvad det er for behandlinger, der kan tilbydes, så man i så høj grad som overhovedet muligt kunne være en aktiv medspiller i beslutningen omkring, hvad man synes kunne være den rigtige behandling for at få det bedst mulige liv, på trods af det problem, man nu var løbet ind i. Sammenlignet med, at du skal være kaptajn på dit eget skib, du skal være kaptajn for dit eget liv med atrieflimmeren. Så kaptajn på skibet skal du selvfølgelig både kende til skibet, du skal også kende til din egen måde at reagere på og navigere på. Du skal kende til det farvand, du færdes i. Nogle gange skal man tage en lille omvej, andre gange kan man tage den direkte vej. Nogle gange er der så meget søgang, at man må gå i havn, og andre gange kan man sejle videre i fred og ro. Og det er egentlig hele tanken bag rytmedoktor-universet, at det skal give dig redskaber og noget viden og nogle muligheder for at kunne tage den styrende rolle, at det er dig, der skal styre dit liv, selvom du har fået det her problem med atrieflimmeren og ikke andre. Selvfølgelig skal du have andre til at hjælpe dig med at styre det, men du skal først og fremmest være kaptajn i dit eget liv. Og for at kunne give dig bedre mulighed for det, så har vi lavet forskellige kategorier i rytmedoktor. Først og fremmest omkring, hvad er det egentlig, du mærker, når du mærker atrieflimmeren, og hvorfor, altså det vi kalder for symptomer. Er der noget, du kan gøre for at forebygge, at du overhovedet får problemet med atrieflimmeren, eller forebygge, at det skal blive værre, hvis du først har fået problemet? Er der forskellige særlige risikofaktorer, der skal tages hensyn til, eller der kender vi til, at atrieflimmeren giver en øget risiko for blodpropper, og blodpropper specielt, der kan sætte sig i hjernen, men altså stammer fra hjertet. Hvordan undgår man det? Vi har også kategorier omkring, hvilken behandling vil være den bedste, og den rigtige, og den nødvendige. Alt sammen for, at du skal kunne leve et så normalt liv som overhovedet muligt, med en god livskvalitet, både hvad angår sociale forhold, og arbejdsforhold, og fritidsforhold, og mulighed for at kunne være fysisk aktiv, drive sport, og kunne tænke, og kunne bevare din koncentration i så mange år som overhovedet muligt, og på så normalt et niveau som overhovedet muligt. Jeg håber, du får rigtig meget glæde og gavn af både bloggen Rytmedoktor og Rytmedoktor-appen. Hvis du har forslag til forbedringer, indhold du synes mangler, eller indhold, der skulle være anderledes, er du altid meget velkommen